Falder du nu i staver igen? Hvad? Jeg siger, falder du nu i staver igen? Hvad? Ja, det gjorde jeg vist. Og hvad spekulerer du så på? Nå, jeg viser mig. Må man gætte? Ja, gerne. Du tænkte på Nøbo Præstegård. At nu er det snart jul, og det kunne være rart og alt det der. Ja, nu du siger det, så... Så siger jeg nej. Det emne er uddebatteret, og jeg vil ikke høre en lyd mere om det. Må jeg lige gøre dig opmærksom på, at det var ikke mig, der sagde noget. Det var dig. Jamen, du tænkte. Nå ja. Og det ville jo også være pragtfuldt, ikke sandt? Vi har aldrig fejret jul. Hold op! Vi var enige om, vi ikke skulle rejse hjem i år. Nå ja, det var også helt til Jylland. Der er jo ikke så langt til Nøbo. Vi var enige om, vi ikke havde råd til at rejse hjem. At vi skulle blive her på Regensen og bruge julen til at læse i. Ja, du og jeg var enige, men hvad siger Nikolaj? Nikolaj har ikke noget at skulle have sagt. Han er den yngste, og han er lidt sindig, og han er umulig. Det er os, der har ansvaret for ham. Er vi så færdige med at diskutere? Ja. Og når jeg nu ser på dem så føler jeg det igen. Hele verden er fyldt med dejlige piger. Og lige i øjeblikket er de en af de allerdejligste. Åh, det siger de vist til alle unge piger. Ja, og ved I hvorfor? Nej. Jeg har en ejendommelig egenskab. Jeg bliver forelsket i alle de unge piger, jeg ser. Og lige nu er det dem. Har de også kleiner? Har de også penge? Jeg har tit hørt ældre mennesker sige, at de ikke blev gift, fordi de ikke kunne finde nogen, som passede til dem. Jeg spurgte, om de havde penge, Nicolai. Regningen er ved at løbe lidt rigeligt i vejret. Jeg har det lige modsat. Hvis jeg ikke bliver gift, så er det fordi, de passer alt for godt til mig, alle sammen. Og det er lige så sikkert, som at jeg står her. Det var da også grejligt. Det må de altså meget undskylde. Sådan en lavkage er dyr. Jeg ved det, jeg ved det. Jeg erstatter den. Så mange penge har jeg altså ikke på mig i dag. Nej, det tænkte jeg nok. Jeg tager lavkagen med. Nå. Du tager fuld pris selvfølgelig. Ja, så kan det jo næsten ikke betale sig at betale det andet, vel? Men lige efter nytår, så får de alle pengene. Nikolaj. Håbløst.